Velkommen til Salg og Service på OLC, Aalborg Handelsskole. Mit navn er Torben, og jeg er din faglærer. I Salg og Service, der skal du læse vores e-bog samt lave nogle afleveringer til mig for at gennemføre dit forløb. Adgangen til e-bogen finder du på vores intraside på forsiden, hvor der er en vejledning til, hvordan du opretter dig som bruger. Og inde under systemet skal du finde en bog, der hedder C, Salg og Service. På vores intraside, der har vi også vores salg- og serviceområde, hvor der du finder selve caseopgaverne, som du skal lave, plus vejledende løsninger til de opgaver, som ligger i e-bogen. For at komme i gang med e-bogen, der skal du starte på niveau F, og så bevæge dig op til det niveau, som du skal nå i dit forløb. Når du kommer igennem et niveau, så skal du lave en caseopgave til mig, og det er dem, du finder på vores intraside under salg- og serviceområdet. Selve casen sender du til mig på tve@ah.dk, hvor det er så, jeg vil rette din opgave og sende det tilbage og give dig noget feedback. Når du så er kommet igennem alle dine områder, alle dit niveau og lavet de opgaver, du skal, så får du udleveret den afsluttende opgave, som vil tage en dag at lave. Jeg ser frem til at høre fra dig.